Quicksilver, han er tilbage, men nu ikke om Albertslund. Nu det om, hvordan jeg er så sej. Nu skal I bare sidde og lytte efter. Når jeg spiser risengrød, er det bare godt. Jeg ser alt bare så flot. Når jeg spiser det, så får jeg bare masse gode idéer, og det er bare godt. I risengrød skal der jo være alt muligt kanel og smør. Smør er okay, hvis det ikke er i, men kanel, det er meget vigtigt. Quicksilver kan godt lide risengrød, og det er jo rigtig godt. Når jeg spiser det, føler det bare som om jeg kan løfte et helt bjerg, og så lave det som en rap. Så er det jo en bjergrap. Når det er risengrød er god, får det bare ekstra godt. Quicksilver kan godt lide risengrød, men det er bedst hvis det er rød. Men nu kan jeg godt lide at spise risengrød, mens jeg drikker mælk. Mælk er også rigtig godt for dine knogler, men risengrød er bedst. Når det er jeg spiser risengrød, får jeg det bare mega godt. Når jeg spiser risengrød, er jeg sej. Jeg føler mig som et brød, der kan bare smadre et helt bygning, og så lave den om til en rap. Når jeg spiser risengrød, er det bare hvis der er kanel, smager det bare godt. Men det er jo bare bedst, hvis jeg kan få lov til ikke at lave det selv, fordi jeg er en lille smule doven. Så hvis jeg selv skal lave det i ovnen, bliver det ikke så godt. Det er bare men hvis min far laver det af det god er bare det bedste. Men nu tror jeg bliver nødt til det næste. Det er jo hvor man laver det. Det med ris, mælk og noget andet. Quicksilver kan godt lide risengrød, men det er bedst når det er grød. Ellers så bliver det bare til en sok, og det er bare ikke nok. Quicksilver kan godt lide risengrød, men det er jo fordi at jeg er så sej. Når jeg spiser risengrød, får jeg alle mulige seje ting som mig selv. Altså det er, vi skal til at slutte det her, fordi jeg begynder at blive lidt træt. Måske skal jeg spise et risengrød bagefter, og så komme med en ny rap en anden dag. Men det er fordi jeg er Quicksilver, den sejeste sanger og rapper. Når jeg går i Albertslund, er der bare alle mine fans. Og det glemte jeg, det var ikke om Albertslund, det er om risengrød og mig. Nu skal jeg til at slutte rappen, men I skal lige høre det her.